Hej og velkommen til. Jeg har jo lovet, at vi skulle trække lod omkring de her to lækre Tim Holst stempler. Og det skulle vi jo lige så snart, at vi var kommet op på 700. Og yay! Vi kom op på 700. Det er så lækkert. Så nu vil jeg lige gå ind på Facebook og finde opslaget på alle jer, der har skrevet til mig. Jeg skal lige ind på den her. Det burde jeg så lige have gjort inden. Så kigger vi lige her. Ser vi bare lige opslag. Vi er bare her, tror jeg. Nej, så mangler der kun 8. Dut. Vi nåede ikke 700. Så, der tror jeg, vi er der. Vi er lige ved at være der. Vi mangler kun 13 for at følge giveawayen. Der var den. I skulle alle sammen gå ind og synes godt om opslaget. Og I skal følge mig på YouTube og skrive en lille hilsen. Så det jeg gør, det er, at jeg går ned i kommentar her. Der er 51 styks, men jeg har så også skrevet på nogle af dem jo. Eller 151. Så det vi gør, det er, at vi får lige dem alle sammen frem her. Der er rigtig, rigtig mange nemlig. Sådan der. Så gør vi sådan der. Og jeg zoomer lidt ind på min telefon. Det var så nu kan jeg. Der. Og så sætter jeg en finger her. Og så ruller jeg op og ned her. Jeg kan ikke se en dyt. Og så gør vi sådan her. Og vi gør sådan her. Og så ser vi der. Der er to. Nej, der er kun en der. Det er en Christina. Bøtgerhjul. Andersen. Hun skriver, jeg er ikke hjemme. Jeg passer på Danmark. Og her. Du er simpelthen den første vinder. Og du havde skrevet, stort tillykke med fødselsdagen. Jeg følger dig allerede på YouTube. Men håber, du når dit mål på de 700. Og måske meget mere. Eller måske mere til. På din fødselsdag i morgen. Og jeg siger tusind tak, Christina. Du skal være sød lige og sende mig en besked med din adresse. Ja, din adresse. Og så din e-mail og dit telefonnummer, fordi jeg sender den med dig jo. Jeg vil være sikker på, at den kommer frem. De er jo lidt dyre, så jeg vil helst gerne sende dem med dig jo. Så tillykke til dig. Og du vandt den første af dem her, vi satte i puljen. Så den her. Det er den her, du vandt. Så jeg skriver lige hurtigt en seddel her. Vi tager lige et stykke papir. Der er sådan en lille rulle, der står her på mit bord. Den første her er. Christina. Bøtger. Jul. Andersen. Gør nok ikke skrevet så godt, men pyt med det. Den ligger over der. Sådan der. Så skal vi have fundet en vinder til den her. Og Christina, du kan så ikke vinde to gange. Så du er ude af konkurrencen nu. Så jeg kører lige helt op i toppen. Og så drejer jeg hovedet
Og så kører jeg lidt ned. Lidt mere ned. Lidt mere ned. Vi kører mere ned. Mere ned. Så kører vi op. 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 Og ned. Og der. Du er sammen med Christina igen. Nej, det går ikke. Det går ikke. Det sagde jeg lige før. Så vi trækker en ny. Vi kører. Jeg kigger den anden vej. Vi kører op. Og ned. Og der. Lige der. Det er en rækkebøje. Lige her. Rækkebøje. Stort tillykke. Du har så vundet den her. Stort tillykke. Du skal også besøge og sende mig dit navn og din adresse og din e-mail, fordi dem bliver også sendt med dig. Og Rikke skriver, tillykke med fødselsdagen. Tusind, tusind tak skal du have. Jeg skriver lige Rikke Bøje her. Jeg ved ikke, om jeg udtaler dit efternavn rigtigt. Men stort tillykke til jer begge to. Så må vi lige ud igen her. Ja, så zoomer jeg selvfølgelig ind. Jeg er klar. Jeg skal altså lige lære det der kamera at kende. Sådan. Men husk nu, I skal være søde og sende mig en e-mail, og, eller en privat besked med jeres e-mail og jeres adresse og jeres telefonnummer, mobilnummer. Så får jeg sendt dem afsted hurtigst muligt. Tusind tak, fordi I alle sammen deltog, og jeg er simpelthen så glad for, at I er med mig hele vejen, og I støtter mig så meget. Og jeg kan fortælle, at der sker snart noget nyt. Der kommer snart også en hjemmeside. Og det bliver spændende, det her. Jeg er i fuld krig med den. Ja, så kan jeg ikke sige så meget mere. Det er en hemmelighed. Men jeg kan fortælle, at lige så snart, at vi springer de 1000, så sker der altså en masse sjove ting og spændende ting inde på kanalen. Både på YouTube og så inde i, eller inde på min side, ikke i gruppen, men inde på siden. Så det bliver rigtig, rigtig spændende. Men ha' nu en rigtig dejlig dag, og vi ses derude, og pas på hinanden. Og pas nu på, at I ikke bliver smittet, og hold afstand. Vi ses. Hej hej.